Action. Goddag, goddag, og velkommen til Morgen på TV. Jeg er John, gammel YouTuber, og skal lige skrue op her. Jeg fik ikke lukket den hele helt. Klokken den er 10:30. Det er lørdag aften. Jeg tænkte på, at jeg lige vil lave lidt video om min lavalampe. Tænk på at slukke her. Men den her er altså ikke så god lav lys, men jeg tror godt, man kan se. Yes, jeg har 6 lavalamper, men nogle af de her pærer her, de er så ikke kraftige nok. Til det vi har for eksempel den her, den er slet ikke kraftig nok. Den pære her, til at varme det op. Den her, den er mega stor. Jeg tror ikke, den pære, den er kraftig nok. Denne her er der fuld knald på, men jeg kunne selvfølgelig også prøve at bytte pærerne ud. Den pære, bytte hen til den der. Denne her virker fint, så jeg har 5, og så har jeg en her. Den her bliver bare lynhurtig. Det går der gang i den her. Yes. Men det var bare lige for at lave sådan en kort video. Jeg har lavet over 30 videoer, men de har sat til alle de her lavalamper. Jeg kom til at slukke her. Yes, det var så også meningen. Den sidder bare, så jeg satte den ned under her. Man kan ikke se det på videokameraet. Men jeg har egentlig taget ikke tænkt mig at have dem stående tændt. Fordi jeg skal ikke falde i søvn med dem tændt på. Så. Yes, men der er også lys her. Der er der. Og den her virker også, hvis jeg kan huske. Yes, den der bare lidt langsom om at lukke, så vi kan godt slukke for den her. Men jeg vil gerne have nogle flere af dem. De koster ikke særlig mange penge. Jeg har lige kigget blåvis folk til sælger, men simpelthen der er bare 5 kontakter her. 4 kontakter selvfølgelig. Hvis jeg kan finde ledningen, den er vist dernede. Ledningen til denne her. Nå. Den der var det, yes. Yes, der er nok lidt koldt ud, for jeg kan mærke, at kulden kommer ned her. Det er fordi, jeg har udluftningsvinduet åbent. Det gør ikke noget, fordi jeg er simpelthen... jeg er hjemme næsten døgnet rundt, desværre. Så kommer jeg ud. Jeg håber, mit liv bliver anderledes en dag. Jeg kommer noget mere ud. Jeg kan sidde. Det er ikke godt at sidde så meget hjemme i sin lejlighed. Der er det ikke. Yes, den er blevet rykket her. Der er støvet over det hele, der er der. Så jeg har da heldigvis husket at gemme nogle lamper her. Jeg har set den her lampe her. Den er overdrevet støvet. Det må jeg simpelthen forordne her. Den skal støves totalt af. Det gider jeg ikke nu. Yes, jeg mangler en halv time tilbage af en film. Nej, jeg kunne godt tænde her, fordi videokameraet er virkelig dårligt. Det er lavvis. Men jeg har kigget på blåvis. De der lavalamper, de koster simpelthen ingenting. De bliver også solgt for under 50 kroner. Yes, problemet er så, at det er rundt omkring i hele Danmark. Og jeg har jo ikke nogen bil eller noget. Jeg kan ikke køre rundt og samle dem op i København og rundt omkring i Storkøbenhavn. Så det skal sendes til mig i pakker. Det er altså rimelig hæftigt dyrt. De har PostNord har ændret portoen til. Jeg ved ikke, om før kunne man sende op til 2 kilo som brev. Nu er det kun op til 250 gram, kan man sende. Og så fra 250 gram springer det op til, til 2 kilo. Der er ikke noget, der hedder halv kilo mere kilo. Det hedder op til 250 gram, og så hedder det op til 2 kilo. Og over 2 kilo, så tror jeg, så var det op i pakke. Jeg ved ikke, hvad en pakke koster. Det kan godt koste 100 kroner at sende en pakke. Så jeg tror, det er 60 kroner bare for 250 gram. Eller for 60 kroner for under 250 gram. Jeg har de der, jeg har sådan en postlist. Nej, jeg har sådan et prishaløje for postkontoret, hvad det koster, så jeg ikke lige kigget af. Yes,
Men jeg har kigget på en sejlbåd, som ligger her syd for København et sted. Jeg vil ikke begynde at sige, hvor de ligger henne, fordi dem, der er kvik, kan så gå ind i Blå Avis og andre steder og prøve at finde og prøve at udgive sig for mig og alle mulige ting. Så det kan jeg altså ikke som YouTuber. Jeg kan ikke fortælle helt præcist ting. Jeg kan ikke lige sådan fortælle præcis pris og hvad det koster og sådan nogle ting. Fordi der er altså også tossede mennesker online. Men der er en lille sejlbåd, som jeg kunne måske bare købe for sjov for omkring 7.000 kroner. Med motor. Og yes, jeg ved det jo ikke. Jeg har kun de der 13.000 kroner, men det ved jeg ikke. Jeg kunne også bare købe den båd, og så sejle ind til København, og så... Yes, så bare for at optage noget video, det er jo virkelig været en total forandring i mit liv, hvis jeg bare kunne sejle rundt et par uger inden ved Københavns Havn. Så. Men det kræver jo, hvis jeg skal gøre det der, at jeg snakker om, at jeg skal liste rundt i Københavns Havn og lægge mig alle mulige mærkelige steder og lege hjemløs på en eller anden måde, der. Så kræver det, at jeg skal være på båden ret meget af tiden. Det gør jeg. Jeg kan selvfølgelig godt lægge båden til og gå op og handle sådan noget, men jeg kan ikke tage hjem, og så er der flere dage, og så bare efterlade min båd eller en mærkelig sted ind i Københavns Havn. Så hvis det skulle lade sig gøre at flytte båden rundt, så skal man sejle sådan mest rundt, skal man flytte båden rundt hele dagen, og så skal man gå og kigge på nogle steder om natten. Man kan komme ind klokken ved sol, og de der havnefoder, de kommer altså ikke klokken 11 om aftenen, det tror jeg altså ikke, de gør. Så man skal prøve at finde sådan nogle steder, hvor man kan liste ind og ligge om natten 7-8 timer, mens man sover. Og så om morgenen, klokken 7 om morgenen, så lister man afsted igen. Yes, men nu klokken er 10:30, nu vil jeg uploade den her. Jeg mangler... Yes, det hedder Engle og Dæmoner. Jeg tager lige væk, fordi der er, det der er copyright på YouTube. Men den hedder Engle og Dæmoner, den var overdrevet lang tid. Den var over 2,5 timer og sådan noget. Jeg har 35 minutter igen. Yes, den handler om sådan noget, det foregår i Vatikanstaten, og noget med noget konspirationsteori, noget med Illuminati, og de henrette kardinaler, og alle mulige mærkelige tegn og sådan noget. Jeg har pauset mange gange, men det er sådan en type film, noget, og så er der en detektiv, som skal opklare det hele og sådan noget. Der er 35 minutter tilbage, så... Men jeg har haft mega travlt hele dagen nu, med at det jeg er rigtig glad for nu. Jeg er glad for alt det her, jeg fik ordnet her. Og det er så bare ret super meget. Det er jo mit lille, det er eneste sted, jeg sådan har. Det er jo mit hjem, og jeg har ikke andre steder end at være her. Jeg har ikke noget sommerhus, båd og noget, så det er jo betyder noget. Nu har jeg for eksempel, det er jo langt federe for mig. Nu kan jeg simpelthen gå hen her. Ved det hedder sådan en dørkarm, hedder det ikke? Nej, det hedder ikke. Det hedder vindueskarm. Yes, der skal ikke stå en seng her mere, som spærer det hele der. Det skal der ikke. Så yes, der kan godt stå et eller andet her i en stol. Eller der kan faktisk godt stå en stol her, så man kunne sidde og læse. Kunne der jo også stå, altså sådan en stol her, den her stol, så jeg kan sidde og stå der, så. Jeg har en stol her, så det kunne man godt have sådan en stol her. Man kan lige sidde og sådan lidt og kigge. Yes, hvis de der pladskasser ikke stod, så kunne der jo faktisk også stå sådan en lidt større stol. Men jeg har sådan et rundt... drinks, lidt spiritusflaske. Jeg har sådan rundt træbord med nogle hjul på, hvor der er sådan drinksbord på hjul, hvor der kan stå flasker i bunden og flasker i toppen. Det kunne godt være, at jeg skulle tage det op, og så kunne jeg have det her i hjørnet med sprutflasker og alt muligt på. Yes, det vil jeg tænke over. Det fik jeg faktisk af min mor, og det tror jeg faktisk var ret dyrt. Jeg fik, da jeg flyttede ind, jeg havde jo næsten ingen møbler, da jeg flyttede ind, så hun kom med sådan et rulledrinksbord, som jeg jo nok tænkte, at jeg skulle bruge som sofabord, og også nogle andre møbler, så. Men hun havde jo ikke nogen bil dengang, så hun kan ikke hente det, så jeg har stadig det nede i kælderrummet, så jeg tror, jeg vil tage det op. Det er sådan et rulle, man kan rulle rundt. Det kan også stå herinde som sådan et rulle,
sofabord kunne godt stå her også. Det kan måske ikke lige være derinde, jo. Det kunne måske godt, det kunne stå foran lampen her. Det kunne det godt, men det må jeg så se på. Yes, men nu vil jeg slukke her. Så vil jeg gå i seng og sætte en halve time, så vil jeg finde noget andet at kigge på. Yes, vi stopper videoen før, den går på 11 minutter. Yes, kan I sove godt? Kan I komme godt igennem natten her? Der var mange videoer, jeg ved det godt, men jeg optager video for sjov. Yes, godnat og sov godt, og kom godt igennem lørdag nat her. Og cut.